我们准备去接孩子，然后带了桶。小镇上举办活动。哎，我是 old school 呀，很可爱。嗨，可爱。妈妈小心。哎，小哥哥。嗨。Ado clap。妈妈给你画小脸了啊，拿这些画。Ado clap。Keep on my。Ado clap。妹妹化妆前是这样的啊，大家准备好了吗？Come come come, at class is a sob. Na at class is a little sister. Kill me. 上来点出我一个，行了。Hairdresser. 奥斯卡，Men før man overhovedet kan komme ind til mig, så har man et kodeord, man skal sige. Jeg har bare gjort mig pæn. Er jeg pæn? Det er fuldstændig rigtigt. Værsgo. 乖读书，老母亲这个水平有限，瞎画一个吧，意思意思。这是好多的人呢，小偷他们已经进去了。Matthew is here. What have you for? What for? Og hvad siger du her? Kan du sige slik? Kan du sige slik? Kan du sige tak? Kan du sige tak? Tak. Jeg lægger det i skålen her. Ja, tak. Værsgo. God weekend. Hej, hej. Tak for mig. Værsgo. 看看我们这个大部队。你们说痛死我。Ja. Ja. Ja. Kan du sige tak? Kan du sige tak? God weekend. Wow, 好漂亮。小麦说这是他们幼儿园做的南瓜。Yeah? My Adam? Yeah. 火炭 here. Okay. 我哈鲁查尔德。Yeah. 他 in Chloe. Chloe 他 in. Yeah, the thing.Defing, in task, Chloe, in task. I will do cool, dirty, so ready. Come, Chloe, come. Can you tag? Tag. Good weekend. Chloe, what's going to him? Oh. Yay. What's your daughter? Can you get him calm? When will I mistake? Just say, when will I mistake?I have to big a hand of pee. They're nice there. No, it's hard. Give them some beauty game. What? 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 Yay! Wow. There's something in my tooth. It's dialing.Er de gode? Ja. Kan du sige tak? Tak, Hugo. Du kigger på Hugo og siger tak, ikke? Lidt noget med. Kig noget med. Hugo ikke smiler. Bare kig på mig. En baby græskar. Er det? Ja. Den er han sød. Åh, det er sød.